Det er dækkesvøren. Plan 422. Det er vigtigt, at politiet afspejler samfundets sammensætning. Derfor ønsker vi kvindelige og mandlige ansøgere med både dansk og anden kulturel og etnisk baggrund. Du behøver ikke at have en bestemt uddannelse eller baggrund for at blive politibetjent, men du skal være moden og have en god portion livserfaring og menneskekundskab. Det er vigtigt, at du kan håndtere overraskelser, bevare overblikket og handle fornuftigt i uforudsete og omskiftelige situationer. Martin og makkeren Michael på patrulje, da de spotter en mistænkelig knallertkører. Altså, har jeg et lys på den knallert, og jeg ser bare et eller andet, han har på ryggen. Så er ikke politi på ryggen om der? Det stuser mig lige lidt over. Prøv at se, om vi kan få ham stoppet, men han kører bare videre. Han gider ikke stoppe. Den stopper du ikke? Det der er nok mærke. Følger du mærke til, når jeg står lige foran dig? Ja, men det gjorde jeg sgu ikke lige. Hvorfor har du en polititrøje på? Hvad? Hvorfor har du en polititrøje på? Er du i politiet? Nej. Er det en af vores trøjer, du har fået fat i? Nej, det tror jeg sgu ikke. Det tror du ikke? Nå. Du er måske vores kollega, eller hvad? Hører du også og hygger dig lidt, eller hvad? Ja, det gør jeg. Prøv lige at sætte den knald der fra dig. Nu skulle du få fuld til at køre rundt. Nå, synes du det? Det synes jeg da. Og hvorfor render du rundt i vores t-shirt? Sådan er det jo. Hvor har du den fra? Så er jeg også stjålet det fra en eller anden, tror jeg. Det er sgu da dumt, eller Nej, hvad? det... Har du noget med dit navn på? Ja, ja. Er det noget, du skal bruge? Ja, det skal jeg da. Du stikker jo af fra mig jo. Ja, det var lidt dumt. Ja, du har heller ikke lys på knalderen. Nej. Sådan der. Hej Henning, det er Frans. Jamen, han er pissfuld, og han kører meget dårligt. Jeg er ikke særlig fuld. Selvfølgelig. Nu får du verdens musik. Lad være med at tage på den. 10 stille, du. Hvor meget har du drukket? Jeg er ikke pække stiv eller noget. Jo, du er. Har du drukket 2 øl eller 20 øl? Jeg drukket 2 øl. 2 øl? Det var ikke meget. Hvad med den snaps der? Har du drukket noget? Ja? Nej. Der er nogen, der ringer ind og faktisk siger, at du ligger og kører fuldstændig vanvittigt. Uden lys på. Uden lys? Ja. Og lige det, at anmelderen ringer ind og snakker med os, så stopper vi dig. Ja. Ja. Så vi kommer faktisk før. Og jeg er uden lys? Ja. Og du efterkommer ikke politiets anvisninger. Det bliver du sigtet for. Okay. Og du har ikke pligt til at udtale dig. Og du bliver også sigtet for, at køre fuld rundt på den knallert. Ja, ikke? Ja, okay. Det er noget skidt. Det er du blevet før. Ja, det ved jeg. Ja. Nu skal du høre her. Du bliver anholdt nu. Du skal have taget blodprøve. Du skal ind på stationen og have taget en blodprøve. Sådan er det. Så du slukker cigaretten. Du er anholdt her kl. 23.02. Slukker cigaretten? Ja, den er slukket. Der er noget andet. Ja. Det er sådan set en penge på. Det er en penge på. Du dropper ikke. Vi lader knalleren stå hernede. Ja, hvor det. Så kan du smide hjelmen ned i rummet derefter ved det. Og nu ser jeg aldrig den knaller med. Smid skøthjemmen af helvede derovre hele. Ah, det er der ikke nogen grund til. Jo, fordi jeg ved det lige nu aften. Vil du have den dernede i, eller vil du have den med? Nej. Hold han stå der uoplugt. Han er jo spritstiv. Vi kører jo ham ind, og så får han udtaget en blodprøve. Det virker ikke som om du er helt